Sæt dig rigtig godt til rette. Mærk fødderne. Mærk føddernes kontakt med underlaget. Mærk kroppens kontakt med stolen, du sidder på. Og så mærk, hvordan det er ved dig lige nu. Mærk, hvordan det er at være inde i dig. Tag så en rigtig dyb indånding helt ned i din mave og en langsom ud igen op i næsen. En lang, dyb indånding og en ud op i næsen. Mærk dit hoved, som du sidder her. Mærk toppen af hovedet. Det var ret opmærksomheden mod panden. Se om du kan være lidt afslappet her. Omkring øjnene. Munden. Prøv at slappe af i kæberne. Og lad det måske hænge lidt. Så mærk hele hovedet i sin helhed. Ret så din opmærksomhed mod venstre fod. Mærk fodens kontakt med underlaget. Forfoden. Hælen. Mærk de enkelte tæer. Prøv at mærke en tå hver for sig. Og ret så lidt opmærksomhed mod ekstra mod din store tå. Så prøv at mærke mellemrummet mellem tæerne. Mellem hver enkelt tå. Mærk fodryggen. Og se om du kan mærke foden indefra. Ret nu din opmærksomhed mod
højre hånd. Hvordan føles det i hånden lige nu? Prøv at mærke hver enkelt finger hver for sig. Først lillefingeren, ringfinger, langfinger, pegefinger, og så højre tommeltot. Prøv at give højre tommeltot lidt ekstra opmærksomhed. Så se om du kan mærke hånden indefra. Mærk håndens kontakt med luften. Er den kold eller varm eller svedig, eller hvordan føles hånden lige nu? Ret så din opmærksomhed mod højre fod. Det forreste af foden. Fodens kontakt med underlæget. Hælen. Prøv at mærke hele fodsålens kontakt med underlæget, og hvordan det mærkes i fodsålen lige nu. Mærk så hver enkelt tå hver for sig. Mærk mellemrummet imellem tæerne. Og så kan du måske give stortåen lige lidt ekstra opmærksomhed. Mærk fodryggen. Og se om du kan mærke foden indefra. Ret nu din opmærksomhed mod venstre hånd. Mærk håndfladen. Hånden og ryggen. Luftens kontakt med hånden. Hvordan føles det i hånden, når den har kontakt med luften? Og mærk så hver finger hver for sig. Mærk mellemrummet imellem fingrene. Og så giv tommeltotten lige lidt ekstra opmærksomhed. Så prøv at mærke fødderne, hænderne og hovedet samtidig, så du mærker kroppens yderpunkter samtidig.
så du kan mærke, at der er en forbindelse i kroppen til kroppens yderpunkter. Så mærk igen venstre fod og højre hånd samtidig. Og forestil dig, at du trækker en linje fra venstre fod til højre hånd. Forestil dig så, at du mærker højre fod og venstre hånd. Og der er ligesom en forbindelse mellem højre fod og venstre hånd. Og med de to linjer, så prøv at mærke skæringspunktet. Skæringspunktet vil ramme hjertet. Prøv at mærke, hvordan det er i hjertet lige nu. Hvordan føles det i hjertet? Du kan måske mærke hjertet slå. Mærk, hvilke følelser det giver, når du koncentrerer dig omkring hjertet. Og så kan du måske give dig selv noget af den følelse, det kommer fra hjertet. Prøv at lade den energi, der er i hjertet, sprede sig ud til kroppens yderpunkter, i fødder og hænder og hoved. Så energien rammer hele din krop. Så mærk, hvordan det er at være dig lige nu. Så mærk kroppens kontakt med stolen, du sidder på. Mærk føddernes kontakt med underlaget. Så ret opmærksomhed lidt udad igen mod det rum, du sidder i. Så begynd lige så langsomt at bevæge tæer og fingre. Så kan du langsomt åbne øjnene og vende tilbage til dagen i dag. Og hermed er øvelsen slut.